Hej alle sammen, og velkommen til den 26. episode af Foot Draft. Så en ny, og ja, hvad skal man sige, vi har fået Team of the Week, som ikke er så spændende. Og så ved jeg ikke, med der er en masse andre nye kort for birthday og sådan noget siden sidst, men jeg, ikke, jeg ved faktisk ikke, om de er draft, jeg har ikke set så meget draft. Ellers selv spillet det siden, men jeg ved det ikke, men det finder vi så ud af, om man overhovedet kan få dem. Det plejer, der plejer man ikke kunne få specielt mange af de der sådan specielle kort i draft, så jeg forventer egentlig ikke noget. Et icon måske, det kunne være meget sjovt at prøve noget andet. Vi fik Valen sidste gang, som var en angriber, som var Michael Owen. Og det, jeg tror, det var sidste gang. Så icons igen, please. Det kunne være lækkert. Formationer. Vi spiller tremandsforsvar. Kedelig formation. Standard formation. Hvad har vi lyst til? Jeg er næsten nødt til at spille tremandsforsvar. Bare sådan for sjov. Spillede vi ikke femmandsforsvar sidste gang eller sådan noget? Det tror jeg, vi gjorde. Bare sådan for at lave noget anderledes igen. Ja, ved du hvad, det er sjovt nok. Det er heller ikke altid. Jeg vinder lige her. Det lyder også voldsomt. Jeg vinder alligevel så mange andre min draft. Som om jeg skulle vinde den her. Jeg vinder forholdsvis mange drafts, så det er ikke fordi, jeg går alt for meget op i, om vi vinder eller taber. Det er selvfølgelig sjovt at vinde, men kan også sagtens leve uden. Vi tager Benzema for det stærke link. Ved godt, Icardi var der. Det var vel også hans nye inform. Godt nok, altså Path to Glory selvfølgelig. Den bedste spiller i draften, Neymar. Okay, så trykker jeg ned. Neymar er nok den bedste spiller, man overhovedet kan bruge i draft. Det er sådan latterligt, så god han er. Kan vi få det her til at gå op på en pæn måde, måske? Måske, hvis jeg kan få en venstre midt af brasiliansk. Alexi, ja, det får jeg, men ham tager jeg jo ikke vel. Alexis Ribéry. Vi er ikke så kloge, vi tager en Alexis for rating, og så ser vi, om vi ikke kan få det til at gå op. Giv mig på bare eller Isco. det kunne nok være bedre valg normalt på den position, men kunne ikke helt lade være. Så er der Team of the Year, Kevin De Bruyne. Pogba er bare super valg for det længe, både til Benzema og til Alexis, hvis det er. Og bedre er Kevin De Bruyne, bare ligesom CM, tror jeg. Vi tager ikke til en Team of the Year-spiller lige den der gang. Det er ellers et af de bedre kort, Kevin De Bruyne har haft det mange gange før. Så det, hvis I absolut gerne vil se en draft med ham, gå tilbage i nogle af de tidligere episoder, jeg har brugt ham mange gange før. David Silva kan vi godt tage med, han er også spansk. Bale er der ikke brug for kamin, så det er faktisk fint nok. Martinez, nu ikke for andre. Lad os tage Mustafi. Det er også Premier League meget af det, så det er faktisk fint nok. Får vi Zuma, det er super, fordi han ligger stærkt. Og lækkert, fint. Det er ikke dårligt, det er heller ikke fantastisk. Det ville være et underligt valg, ville det ikke være smart bare at tage Mignolet og så håbe på at få tre Premier League forsvarsspillere. Selvom Mignolet ikke er god, så hvis jeg tager lige på den sikre side og tager en målmand, der linker, hvis vi får Premier League forsvar, så får vi ham igen. Nu tager vi ham. Det kan vi godt. Det får jeg faktisk plus meget for, fordi det er City. Ja, det kan vi godt gå med. Jeg vil gerne have Kevin De Bruyne og Pogba derinde. Det vil jeg meget gerne faktisk. Lad os i hvert fald tage Hazard. Ja. Fordi så kan han spille der og starter den i Marco nok igen. Det kan man også. Er det ikke også træls? Jo lidt, men det er også fint at smide ham ind. Så kan man smide ham på toppen, eller smide Bale på toppen, eller sådan noget, bytte rundt på noget af det. Jeg ved ikke helt, hvad jeg søger ud over, hvad en Premier League midterforsvar er. Hvad er det eneste, jeg sådan rigtig mangler? Alt andet er faktisk fint nok. Sterling kunne vi godt tage for pace derude, men det er jo ikke fint at ændre det store. Coleman. Vi tager Coleman, fordi han kan da spille en CB, hvis det er. Og så kan vi se, om vi får andre, der er bedre. Vi kan godt have et icon et eller andet sted. Eller Pione Sisto. Ej. Boateng. Vil jeg virkelig gerne have flettet ind på det hold her, men det bliver eddermame ikke nemt. Men hold op, hvor vil det være en opgradering i midterforsvaret. Og han får et link. Til Mustafa, hvis jeg bytter rundt. Ja, vi tager lige på at tænke, fordi hvis vi, det kan vi måske stadig godt få 100 hold om med, i forhold til, at vi ellers får, lad os bare gå rating. Tag Insigne, jeg tror, det kan blive en ret højt rated draft det her. Vi har dog ikke fået hverken Messi eller Ronaldo. Jeg tog ikke Messi til at starte med, fordi jeg tænkte, at vi måske fik hans Team of the Year version. Det gør vi så ikke. Kan vi godt komme frem til nu, så det ret meget ud til. Men det er sådan en sats, jeg altid har, hvis... Okay, Luka Modric. Ja, han passer ikke rigtig så godt ind. Passer okay ind, men han passer ikke så godt ind. Vi tager Luka Modric, 96. Han er selvfølgelig skal være ham alligevel. Jeg kan ikke gå udenom ham overhovedet, sådan på nogen måde. Udover en højre bak, Azpilicueta, som skal spille centerforsvar. Det var en bedre centerforsvar. Ja, så holdet ser sådan her ud, at jeg kan ikke se nogen umiddelbare sådan ting, som er sådan, det der, det skal du bare gøre. Fordi det er 89 funderede, har 100 hold om. Og min eneste problem er lige nu, at jeg sidder med en Boateng, en Neymar og en Modric, jeg rigtig gerne vil have startet inden. På den måde, jeg vil rigtig gerne have Neymar startet, og jeg sidder ikke på højre kanten. Og så Bale spillede angriber, og Modric spillede, det ved jeg ikke, CM, men så, hvad skal man, så skulle Kevin De Bruyne ud, han har pacen. Jeg skulle Kevin De Bruyne spille, hvad hedder det, højre midt, og så skulle Boateng spille ind i stedet for Zuma. Altså de tre indskiftninger, jeg ved ikke, om man måske laver dem fra start af, bare for at prøve det, for det ville være, et vanvittigt hold, men de kommer nok i hvert fald ind, de her tre spillere, og det kunne jeg godt gætte mig til, der var en god chance for, hvad holdet er vanvittigt. Altså, Benzema indformer sgu også fint, jeg har haft ham før, han plejer at gøre det godt. Har selvfølgelig ikke fulde holderne og sådan noget, men gode kanter hele vejen rundt, højt rated. David Silva selvfølgelig nok mere end CM end en højere midt, men godt forsvar. Azpilicueta i hans full birthday version, så de er der faktisk i draften, full birthday spillerne. Jeg var ikke helt sikker på, om de var, men det er de. Så virkelig godt draft. Lad os bare komme ind og spille ind. Det er jo fremragende.
første runde, og vi møder et godt hold. Han har højere wing Ronaldo. Inform Hummels og Sanchez, Muriel, Baines, Naldo. Nøjere mål, fint. Det er et okay hold, 87 rated 6-5-12'eren. Det er rigtig, rigtig fint. En 4-3-2-1. Og nu får vi så at se, om jeg kan få noget spil 3-4-3. Det tror jeg ikke nødvendigvis, jeg kan. Han skifter fra kickoff, hvilket får mig til at tænke, det tror jeg faktisk, jeg gør. Så Kevin De Bruyne ud til højre, og så Modric i midten. Er det umiddelbart, det vi lige gør, så kører vi lige en midtbane med Alexis Sanchez, Pogba, Modric, Kevin De Bruyne, Timo Dier, de to sidste. Og så indtil videre kommer Neymar igen, men jeg tror, der går jo nok ikke, hvis det ikke går godt, så går der ikke lang tid før Neymar kommer ind, fordi det kort er sådan alt for godt. Bale, dragback, ved han ikke, han er venstrebenet eller hvad? Så rammer jeg stolpen, og så får den tilbage hænderne på højre. Han dækkede slet ikke sådan dragbacket til venstreben på Bale. Det var da, det var vildt nok. Spiller ind til Pogba, som ikke bliver dækket op til et langt. Hvordan 90 rated Pogba får lov at tage de første fire træk uden noget pres på, så skal tage et langskud for sådan max 25 meter, og han overplacerer den bare med sådan 2 meter på ved siden af stolpen. Øj, det er et godt scoop faktisk. Så er Benzema med alligevel. Et godt scoop til i feltet. Han tror, det var modsat vej af Benzema. Han får lov at score til 1-0. 17 minutter er gået. Det er også der, altså, han kan afslutte. Han er ikke den bedste sådan, på bolden i det spil her, synes jeg. Jeg har haft ham før og sådan noget, men det, han er fin. Han kan sagtens spark. Kevin De Bruyne løber. Ej, der er god plads. Indlæg. Bager stolpe. Hazard. Det var et hovedstød, som blev reddet, tror jeg. Og så op. Det er svært at finde med i, når tingene hakker så meget. Jeg kan ikke helt se, om tingene rammer målmanden, eller om bolden bare sådan hakket op ad mod hjørnet. Vi kan ikke dække Werner, nej. Og Mignolet bare starter bare ud med at sprede benene til en nælde. For første forsøg mod målet. Fik man nok ikke lige lov til. Åh. Jeg ved ikke, om det er lækker, om det er sådan, så kan man ikke rigtig sådan lade sin driven shots, fordi de får den halve fart af, ved at trykke på dem. Hvis han får lov at spille Werner igennem her, det gør han ikke. Ronaldo. Kunne han så... Hvorfor er der så meget plads? Hvorfor er der så meget... Jeg tror ikke, min Juli er god i det spil her, for at være helt ærlig. Oh my god. Benzema modtager bolden, laver dragback. Og så løber vi igen helt væk fra muligheden for at score et mål. Hazard, er der offside? Der er ikke offside, hvorfor scorer du ikke? Det var en nem bold. Der er målspark. Skud finde den. Modric gang hvorfor er det at anden omgang, jeg får et mål? Hvorfor er det anden omgang, han sådan vælger sådan at sparke hen over bolden, sådan næsten sparke ned i jorden, Modric? Så spørger du dig selv, hvem er det der teamet, de er? Er det Bale? Nej, det er det ikke. Fint, score. Det er så dum en kamp. Jeg skifter ud. Jeg lader nogle andre ind. Det fungerer slet ikke. Det er ikke sjovt at spille, når det lagger så meget. Så meget kan jeg da sige. Ui. Der var Neymar lige igen. Hold da op. Ham skal man godt have skiftet ind for at kigge over, for han pauser sig, tror han tænker, at han skulle holde. Altså Neymar, han har været på banen i 2 minutter. Han har haft bolden 2 gange. Og man kan flytte bolden 3 gange så hurtigt med Neymar, som man kan med alle andre spillere. Det er helt smadret, og så god han er. Nå, ja, altså, min modstander fik et mål, som jeg vil våge at kalde drop. Jeg ved ikke, om vi kan se det igen. Bare sådan for hyggens skyld. Det kan vi godt. Prøv at se det her. Det er jo vanvittigt, at nu er kampen færdig, vi vinder. Det er jo ikke noget problem. Prøv at overveje, hvordan han sparker den ned i det korte hjørne der, og så slår han lige igennem sig selv sådan over det lange. Det er for vanvittigt. Nå, sygt, vi har 12 skud, ikke? Han har 2. Det er jo en kamp, vi skulle vinde, og det gør vi. Og ja, den her formation er også mere bygget til, at jeg skal score så mange mål som muligt. For det der med at forsvare med 3 mand i forsvaret, jeg synes, det er svært. Men vi kan bare hurtigt videre. Anden runde, det går fint. Så anden runde dø, og vi møder et hold, der mangler holderen. Man har sådan et icon i kløver der foran. Ellers er det lidt sjovt. Mbappe, Kante, Pastore, Robben, Sané, Timothy Amosvello, Timothy Grubsic, Lloris. Det er ikke dårligt på nogen måde, men der er godt nok også mange ting, der ikke hænger sammen. Men det, ud af spiller for spiller, det er meget godt. Sådan halv om halv mening. Det var ikke lige meningen, det der skulle ske, men det var meningen, jeg skulle få den frem til ham. Alexis. Okay, han er sådan 78 rated højre bak. Klar med årets clearing. Bale. Altså, seriøst, den kan jo ikke sidde bedre. Hvad skal jeg så gøre? Hazard er sygt, Kante. Det er vanvittigt. Det er det nye. Alexis. Nej, overlægger. Åh, så er vi begge to ramt overlæggeren. Ja, så, han har så skrevet den i på stregen, men det er sådan en anden ting. Hvem er det der? Er det Robben, der var? Ej, hvor er det dog sindssygt spillet. Og så rammer jeg stolpen. Hvad foregår det i den kamp her? Jeg kan tænke mig, at det er vanvittigt godt højt pres. Ej, det er en god lette. Det er en god lette til en finesse, og den går heller igen. Ej, der var også måske meget presset. Det kan jeg bedre gå med til. Så siger vi 3-1. Nu kommer Hazard med.
og så laver vi driven, og den går ind, og så scorer vi til 1-0, og så går det 22, og jeg har endt videre. Jeg ved ikke, om vi får at se dem, fordi der er så mange chancer i kampen. Jeg har lige haft 300% chancer. Så heller i den her kamp, og han har haft et skud på mål, og det var også, så vidt jeg husker, halvtæt på. Men jeg har bare haft, altså jeg ved, det fleste af mine skud, jeg har stolpet dem overlæggeren, hvilket er de to skud, det teknisk set ikke har ramt mål. Så kommer han. Nej, så gør han det ikke. Nå, så scorer han bare. Nej, hvordan går det brænde? Og jeg sidder og koncentrerer mig så psykopat meget lige nu. Det er helt vildt. Chip den. Oh my god. Nej, overlægger. Jeg troede, det er chippet over ham. Han gik efter den. Han gik rent faktisk efter den. Jeg chippede den teknisk set også over ham. Men hvorfor er jeg offensiv? Jeg er da ikke offensiv. Hvorfor har jeg kun... Nej. Jeg synes, hvorfor har jeg kun tre mand tilbage? Men det er selvfølgelig mit forsvar. Og inden for en score her. Ja, du kan næsten bare se det komme, kan du ikke? Jeg går lige op, rammer overlæggeren. På hvad der var alt for tilfældigt. Nå, overtid. Og som man nok kan se, han har haft tre skud på mål. Og ja, det sidste var, at det var andet skud, han havde i hele anden halvleg. Han havde et skud i første halvleg på mål. Og jeg har stadig 15 skud og 10 på mål. Og en halvanden af dem er ude for feltet, måske. Den går lige igennem et forsvar. Øv, når ham ikke. Der er nok mål, han er ikke. Jo, jo, andet skud. Ej, hvad er det, han fjerde skud teknisk set i alt? Hvor er det vildt. Men det er et problem med at spille tremands forsvar. Det er, at hvis du på nogen måde altså går efter at komme tilbage i sidste kamp, og jeg spiller ikke engang offensivt, så kommer du til at have tre mand til at stå tilbage, og jeg har en midtbane bestående af Kevin De Bruyne og Pogba. Og kampen slutter der, så det bliver en draft, der ikke noget. Det er faktisk det korteste, vi nåede i meget lang tid. Anden runde, det er skræmmende, men okay, så ved okay, jeg skal nok også stoppe. Jeg spillede femmandsforsvar sidste gang, jeg spillede tremandsforsvar i dag. Jeg tror, for næste gang, så kører vi, for nu er det allerede tre episoder, siden jeg vandt en draft. Jeg tror, vi kører normale formationer igen, fordi at, altså, jeg har ikke nogen chance med det forsvar, jeg sætter på banen. De indskifter, jeg har, gør heller ingen forskel. Jeg ved ikke, Neymar bliver også bare fuldstændig lukket ned igen. Benzema får kampen spiller, får score. Jeg er ikke engang for at lave det sidst. Tidligere i kampen for en rent faktisk var involveret i virkelig meget. Det er skræmmende og virkelig skidt af mig, men det må man bare leve med. At tage det med, når jeg vælger at spille sjove formationer. Sjove formationer, hvad skal man sige? Anderledes formationer, det er jeg prøver at sige. Så man må også tage resultatet af det. Det er ikke altid, man spiller godt med dem. Og jeg er nok ikke typen, der er så god til at spille tremandsforsvar. Fordi jeg satte så lidt for meget fremad. Jeg kan ikke leve uden at have backs. Fordi ham er til sidst i kampen, han slår mig på at skifte Rashford og et eller andet ind, og så har han hurtige spillere nede i kanten, og altså, jeg har ikke nogen tilbage. Det er, altså, det er Zuma, der skal løbe med ham halvdelen af gangene, og der har jeg ingen chance. Så ikke så meget der. Det er ikke noget bitter over. Det er jo egentlig, altså, selvfølgelig dybt ufortjent, men altså, det er jo ikke sådan, ikke fordi han egentlig spillede specielt nede eller noget, så det er ikke, sådan, ikke noget at klage over ham. Han tog sine chancer. Jeg skal bare lære at score. Jeg lukkede et mål i næste 87 minutter til 1-1. Altså, den kamp var jo nærmest lukket i forvejen. Han havde ingen intet spil i hele normal tid. Så sådan det. Vi kan ikke altid vinde draften. Det havde bare en periode, hvor vi faktisk nærmest kunne altid vinde draften. Jeg skal nok vende tilbage til at tage lidt mere seriøst for næste gang, at jeg spiller normale formationer, så kan det være, at det går lidt bedre, men fair nok, så får I en lidt, muligvis lidt kortere video i dag igen med skraldepakker, var. Det er sygt nok, altså det er jo, men som jeg også sagde sidste gang, da jeg rød i tredje runde, men det er jo faktisk lige meget, om jeg får gode eller dårlige pakker i den serie her, fordi jeg får ikke noget godt i mine pakker. Men det var alt for i dag, og det vender selvfølgelig en ny draft tilbage igen i næste uge, så I kan se næste lørdag igen, se om vi måske kan vinde en draft igen, det kunne være meget rart, eller bare noget en lille smule længere. Det kunne være meget rart egentlig også bare for muligheden for at faktisk få bedre pakker, det giver også bedre muligheder for at pakke bedre spillere. Men i hvert fald, husk at smide like videoen og abonnere på kanalen, hvis I ikke allerede har gjort det, så tusind tak fordi I har set med, og så ses vi i næste video.